Hvor blev den af, den sexlyst? Få svaret om lidt her på TV3. Fræk og spændende lørdag på TV3. Flemming Guffi Rasmussen og Asbjørn Riis dyster i en storslået ørken. Gitte Schnell og Peter Hansen leder eventyret. Vinderen tager ørkenguldet med hjem. Og bagefter tager de noget af. Almindelige danske mænd smider tøjet foran et kvindeligt publikum. Maj-Britt Vingsø præsenterer os for blandt andet en vicevært. Max kan blive rektor, men... Det er en absolut nødvendighed, at de er gift. Og så må Max i gang med at finde en pige. Det er lørdag aften på TV3. Glæd jer til filmatiseringen af Jane Aamunds Klinkevals. Du er så stærk og levende. Jeg er næsten med død. Jeg skal satme vise hende, hvem der har bukserne af. Manden er syg. Du gjorde ham syg. Hvad tænker de på? Åh, Juliane, du er sgu en hver mands drøm. Nej, du er en hver mands mareridt. I biografen fra den 29. oktober. Du ønsker beskyttelse fra den tidlige morgenstund. Oplev friskheden med de nye deodoranter fra Fag. En aktiv deoformel med inspirerende, eksotiske dufte. For endnu mere aktiv friskhed. Beskyttelsen, du behøver. Duften, du drømmer om. Hele dagen. Fag. Den revolutionerende Braun Oral-B 3D er den eneste elektriske tandbørste, der er designet til at pulsere dybt ned mellem tænderne. Ind og ud pulseringen løsner plakken, mens de oscillerende side-til-side-bevægelser fejer den væk. Braun Oral-B 3D renser dybt og bedre end en almindelig tandbørste. Køb den nu og få en ekstra tandbørste med i prisen. Følg den hektiske hverdag på Det Kulørte Ugeblad om en time. Først et par minutter forsinket, Pernilles univers. Manglende sexlyst. Hvad gør man så?